Hej så folkene, så velkommen til min kanal. Jeg er startet på en ny igen, fordi at min anden blev slettet af nogle venner, og det kigger vi ikke lige på. Jeg vil lave et lille shoutout til Rune DKK, også kendt som Mindslime.dk. Og han laver noget fantastisk godt musik, og han laver meget Minecraft. Men lad os prøve at se. Troller time. Troller time. Det der Rune. Troller time. Lad os bruge det frem. Hvad så, Mads? Hvordan går det? Hej, Mads. Men lad os lige kigge på nogle af hans andre videoer. Jeg fortalte jer, at han laver musik. Her kan I få en lille smagsprøve. Kan man kalde det? Her. Lad os prøve at spole det frem. Klap! Okay. Men altså, han er jo også god til en anden ting. Han er også god til at lave introer. Han hjælper mig med at render min... Værsgo. Fantastisk intro. Vi elsker den ikke, tror jeg. Men husk at gå ind og subscribe. Jeg har vist glemt at subscribe. Nej. Gå ind og subscribe. Og like ham. Thumbs up. Comment. Bla bla bla. Men jeg håber også, I subscriber mig. Og ja, jeg ved godt, det er en ny kanal, men jeg er faktisk sammen for Let's Play Gaming. Så husk. Men gå ind og tjek hans kanal ud. Det er nogle pisse fede videoer, han lægger ind.